Jeg vil forklare om et forsøg, vi har haft inden for emnet isomeri. Forsøget hedder dibromkatalyseret cis-trans omlejring af maleinsyre, og formålet med forsøget er at danne formalsyre ud fra en cis-trans omlejring af maleinsyre med en dibromkatalysator. Der er forskellige former for isomeri, og den form, som det her forsøg går ind under, er stereoisomeri. Det betyder, at det er to stereoisomerede stoffer, der har samme strukturformer med forskellig rummelig opbygning. Inden under stereoisomeri er der flere former for isomeri, og det her er en geometrisk isomeri, hvilket skyldes den fastlåste struktur ved en dobbeltbinding, som kommer til at se i en strukturformel senere hen. Geometrisk isomeri kaldes også for cis-trans isomeri. Cis-forbindelser kendetegnes ved, at der er to ens-grupper på samme side af dobbeltbindingen, hvor der i transforbindelser er tale om det modsatte, fordi der er to ens-grupper på hver sin side af dobbeltbindingen skråt over for hinanden. Her er et lille skema over maleinsyre, hvor man kan se på strukturformen, at de to grupper, der er højst prioriteret, de er markeret med en rød skrift, og de sidder på samme side af dobbeltbindingen, og derfor er der tale om en cis-form strukturformel. Smeltepunktet er 137 grader, opløseligheden 78,8 gram per milliliter, og den har to PKS-værdier, hvor den ene er 1,92 og den anden er 6,23. Her er det samme skema, bare for formalsyre, hvor man kan se, at de to funktionelle grupper her er placeret skråt over for hinanden, altså på hver sin side af dobbeltbindingen. Smeltepunktet her er 287, opløseligheden 0,63 gram per milliliter, og PKS-værdierne er 3,10 og 4,60. De materialer, der blev brugt til forsøget, er en lighter, 10 ml måleglas, plastikpipetter, 3 reagensglas med propper, 200 ml konisk kolbe, staniol, vægt, overhead-projektor, trakt og filterpapir. Og der blev kun brugt 2 kemikalier, hvor den ene er maleinsyre og den anden er bromvand. Resultaterne vi fik var i det første glas, som var et referenceglas. Der skete ingenting, der var kun tilsat maleinsyre blandet med vand. I andet glas var det maleinsyre og bromvand, og den var lagt på overhead-projektor, så den blev udsat for lys. Der skete der det, at der kom noget bundfald, og kom noget hvid pulver på bund og på siden af glasset. Det tredje glas, der var det samme i som i andet glas, men det blev ikke udsat for lys, og derfor blev det kun til en gul væske. Som efterbehandling blev vi bedt om at nævne mindst 3 eksperimentelle metoder, hvor man kan finde ud af, hvilken af de to formler det her pulver var. Der kunne man bruge smeltepunktsbestemmelse, titreringskurve, hvor man kunne sammenligne PKS-værdierne og opløselighed. Og vi valgte at bruge opløselighed. Så det vi gjorde, det var, at vi opløste den væske vi havde, altså i glas 2, og så var pointen, at vi ville fordampe væsken deri, og så måle hvor meget eller pulver der var tilbage. Og det vi fik ud af det var, at der var 0,032% tilbage, hvilket tyder mest på, at det var formalsyre, da det ikke er lige så opløseligt som maleinsyre. Men vi havde beregnet os frem til, at der skulle være 0,054 gram formalsyre tilbage, tror jeg nok. Men da det begyndte at koge lidt, det pulver vi havde tilbage, der sprøjtede det lidt op, og der mistede vi også lidt pulver. Så skulle vi svare på, hvilken type reaktion, der forløber normalt mellem en alken og en dibrom. Og det er en addition, der plejer at forløbe der.
fordi at alkener